Når jeg bliver 80, vil jeg drømme om og håber på stadigvæk, at jeg har det godt i min krop og er frisk og er frisk i mit hoved. Så vil jeg rigtig gerne være sådan en, der har tid til at snakke, og hvor man har tid til at lytte og spørge ind. Og ja, det er ikke den klassiske drøm om at have tid og ro og være i vatter og kunne bage en god kage. Og jeg skal bare gå og nusse ud i en urtehave. Jeg synes simpelthen, vi har så travlt. Der er rigtig meget det der, nu skal jeg bare holde fast og gøre det her, og så skal jeg bare bum, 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 og jeg stiler mod det der punkt og sådan nogle ting. Så det der med at ture stoppe op og sige, jeg vil gerne gøre noget helt andet med mit liv, det tror jeg er rigtig, rigtig svært. Vi kan simpelthen ikke nå at tænke det. Der er noget galt i den måde, vi lever på. Det eneste, jeg glæder mig til, at blive gammel, det er at få børnebørn og være sammen med de der små i deres pace, ikke? Den ro, de har, og sidde længe og kigge på en eller anden lille dims. Det er sådan noget, jeg forestiller mig, at jeg måske er blevet bedre til, når jeg en dag får børnebørn. For mig er det ikke så meget, hvordan du ser ud, der gør dig gammel. Det er mere, hvordan du simpelthen er i stand til at leve. Noget af det værste ved at blive gammel, som jeg ser rundt omkring mig, det er, når kroppen begynder at svigte, ja, når man er helt klar i hovedet og gerne vil en masse ting, og så man ikke kan, kroppen ikke kan klare det længere. Det må være ualmindeligt hårdt. Jeg har tendens til at komme til at bekymre mig om noget, der kan ske, eller noget, der måske sker. Men jeg prøver virkelig at tøjle det, fordi man kan jo ikke gøre noget andet end at forsøge at holde sig frisk. Jeg vil gerne flytte hjem til jer. Tror du, det kan lade sig gøre? Det er, jeg må snakke med Henrik om det, mor. Og børnene, altså Henrik er lige flyttet ud af kontoret, så børnene kan få hver deres værelse, så vi må lige vente lidt. Jo, men på den anden side, så mor, det kan være, hvis Clara, hun... Jeg kommer nu, skat. Det kan være, hvis når Clara, hun skal på... Jamen, jeg synes bare, at jeg kunne være... Altså, jeg kunne tage med ungerne, jeg kunne gøre rent, jeg kunne hjælpe dig. Mor, jeg har forstået, ja. Jeg skal nok... Snak med Henrik om. Ja, gør det. Jeg vil hvad er det, skat? Hvad var det, du ville? Skat, vil du have en øl? Nej, tak. Jeg vil ikke have en øl.